Nå Jens, det er fucking Kristus. Nu skal du så til i gang med en af dine små videoer der igen, hva'? Ja, jeg blev lidt træt af Minecraft, så det er lidt det eneste, jeg bruger min tid på. Trist. Og hvilke fantastiske eventyr har den her video så tænkt sig at gå ud på? Ja, jeg fik den her rimelig fede idé at lave en video om hvid chokolade, ligesom både at det smager godt og er mindre racistisk. Jeg tænker på, at folk vil nok synes, ja, at... fantastisk. Men hvorfor prøver du ikke med noget mere voksent og udfordrende? Altså, jeg har lavet en video om pornofilmen, så det... Nej, det er ikke det, jeg snakker om. Jeg snakker om, at jeg synes, du skulle lave en video om selveste mening med livet. Altså, bacon? Ja, prøv lige at tænke over den. Altså, så skal jeg lige først have min pande frem i hvert fald. Goddag, mit navn er Jens, og dette er Jens' Forum. Forummet for de klogeste af de klogeste, og så også de knap så kloge. Livet er fuld af store spørgsmål, som for eksempel, er det okay at gå over for rødt? Er Pepsi og Cola ikke bare det samme? Og var hun nu også 15? Men i dag skal vi snakke om en ting, som der går langt ud over alle de spørgsmål, nemlig det store spørgsmål, hvad er meningen med livet? 42! Nå ja, det er en joke, ja. Originalt, så jeg skulle nok have set komme. Logik. Logik! Ja, tak. Det store spørgsmål omkring, hvorfor er vi her, og hvad er vores mission? Hvad er der i bunden af den her tændstikæske? Tændstikker? Men sandt. Det er altså nogle halvvigtige spørgsmål, kan man sige, som folk hele tiden prøver at finde svar på. Nogle siger, det er evolutionen, der står bag det hele. Og så først så starter vi med noget kridt, som derefter blev til en blyant, som derefter blev til en tusch. Så er der andre, der siger, at det er takket være the big guy upstairs. Der var engang en dude, der hed Jakob, som valgte at bygge et hus. Så byggede han et hus. Nu står der et hus. Og så er der dem, der bare holder et åbent sind og accepterer, hvad de selv kommer op med. Hvorfor er vi her? På grund af... bacon? Eller... nej. Jo. Nej. Men virkelig, jeg tror ikke spørgsmålet er så meget, hvorfor er vi her, men mere, hvad skal vi bruge vores tid på, nu vi er her? Fordi at livet, som jo nok er en af de mest værdifulde ting i vores liv, medmindre man er rigtig glad for chokolade, livet er jo ikke sådan direkte særlig langt, så når du sådan er kommet rigtig godt igennem det, så lige pludselig, så er det altså slut. Så er det væk. Kabum. Finisho. Babrusku. Og andre spanske ord, jeg kan ikke tale spansk. I hvert fald ment som, at lige pludselig så er det væk, og så vil du sikkert have ønsket, at du har brugt din tid på noget mere brugbart, som at kunne ride på en trehjulecykel, eller hvad fanden ved jeg. Vi har sikkert alle sammen en hel masse mål, som vi håber på, vi kan forklare, inden at dødens kolde hånd kommer og fucker os op. Og for at lade kristang, om det ikke er en samtale, jeg har haft 1000 gange, altså hvad jeg skulle nå, inden jeg døde. Ja. Fuck Kristus da også. Hej Jens. Hvad sidder du så og laver? Ja, jeg er så i gang med at bygge et korthus, men af alle agurkers dårlige smag, så synes jeg hele tiden, det falder fra hinanden. Ja, det lyder lidt kedeligt, men... vil du ikke heller ind spille noget Ludo? Nej, fætter Philip. Lige siden jeg var lille, har jeg forsøgt at bygge et korthus. Det er en slags mål for mig, kan man sige. Mål, ja. Og jeg kan altså ikke finde ro, før jeg har klaret den opgave. Hvad med dig? Har du måske nogle mål i livet? Jeg har et mål. Der findes det her ligesom spil, ikke også? Jeg prøver ligesom at gennemføre, ikke også? Er det Ludo? Nej, det er ikke Ludo. Det er sådan et spil her, som hvis du gennemfører det, ikke også? Så vil du bare sådan ligesom have overhånden over alle dine venner. Det er Ludo. Mit liv sådan ville være komplet, og jeg kunne ligesom få al den respekt, jeg kunne have i lommerne, når jeg endelig forklarede den her Rubik's Cube. Jo, jamen giv mig da gerne besked, når du endelig gør. Jo, tak. Og siden den dag blev der aldrig hørt fra fætter Philip igen. Hvis meningen med livet var at kunne klare en af de her, så ville jeg være en skuffelse for hele menneskeheden. Men et meget typisk svar, som jeg har fået fra rigtig mange mennesker, er, at meningen med livet er at formere sig. Formere sig, I ved, det der... En af de tanker, som jeg har fået med hensyn til den mening på livet, er, at nu findes der jo rigtig mange gamer nu til dags, og jeg tror allerede, at mennesker ved, hvor jeg vil hen med det her. Men nu ved jeg heller ikke disse på nogle gamer, men der findes jo jomfruer helt op i 30-årsalderen. Altså, er de så virkelig den største nedbrydelse af menneskeheden nu til dags? Men hvis det virkelig er meningen med livet, så må kondom skulle være verdens skrækkeligste opfindelse. Men okay, hvis meningen med livet kun er sex, betyder det så, at ens andre evner så bare er fuldstændig meningsløse? Fordi det er ikke derfor, vi er her. Det er ikke på grund af de evner, vi har. Det er at spille guitar eller klaver eller
bagnet, eller hvad fanden. Det ville sgu da også være en trist jobsamtale, hvis sex er det eneste, der gælder. Nå Jørgen, og hvordan vil du så selv mene, at du er kvalificeret nok til at arbejde hos vores blyantsproduktionsfirma? Fordi min far han var skolelærer, så lærte han mig rimelig meget omkring krit, og så naturligvis takket være evolutionen, er jeg så gået over til blyanter. Og blyanter er som bundet til min venstre hånd, altså giv mig en blyant og 7 stykker papir, så skal jeg nok fortælle dig, hvorfor blyant blev opfundet. Jamen, glimrende baghistorie, og dine papirer ser også meget fine ud, og jeg tror, det her firma vil få rigtig meget ud af at have dig som ansat. Kan du så fortælle mig, hvad en reverse cowgirl er? Undskyld? Hvis jeg nu lavede en piledriver på dig, i hvilken retning vil din bagende så vende? Vi er vist kommet lidt uden for blyanten her. Hvad helt præcis er reglerne i nøglen i lorten? Altså, jeg kan godt se, at man skal have den viden, hvis man søger ind på et bordel eller sådan noget andet, men fandme ikke, om de forlanger, at jeg ved sådan noget, hvis jeg søger ind på McDonald's. Men nu tror jeg måske også, at jeg har filosoferet nok for i dag, så nu vil jeg gerne prøve at spørge jer publikum. Meget simpelt spørgsmål. Hvad synes du, meningen med livet er? Jeg har allerede selv nævnt en hel masse omkring meninger, tanker og Rubik's Cubes. Men en overall idé om, hvad meningen med livet er, så tror jeg faktisk, den er lidt af værd. Blandt andet nogle af de ting, som jeg har nævnt i den her video. Det kunne være, at meningen med livet var at finde ud af, hvorfor vi er her og hvordan vi er blevet til. Det kunne også være, at meningen med livet var at overleve, så du kan få så meget ud af livet som muligt. Eller måske er meningen med livet selve livet. Det, at der er blevet opstået eller skabt liv, for at liv kunne eksistere. For at blomster og mennesker og giraffer kan nyde at være i liv. Jeg tror på, at meningen med livet er at nyde det, mens du har det. Og så forsøg på ikke at spilde din tid på ubrugelige ting. Hvilket er derfor, jeg tænker mig at slutte den her video nu. Og det var så alt, hvad jeg havde for denne gang. Husk nu som altid at kommentere, rate og subscribe. Og hvis jeg ikke er låst fast i et hjørne, fordi jeg prøver at svare på et eller andet livsvigtigt spørgsmål, så ses vi nok igen i næste gang. Credits! Din papir ser også meget fin ud, og jeg tror, at de her firmaer vil få rigtig meget ud af at have dig som ansat. Den fucker jeg fuldstændig op lige pludselig. Ha' dig som ansat, du får ikke... Og jeg kan ikke finde ro, før jeg har klaret den opgave. Nå, den er klaret. Okay, fantastisk. At hvis du gennemfører det, ikke også? Hvis du gemmer det, hvad skulle jeg lige så sige der? Hvis du sådan gemmer det her spil, ikke også? Så dine venner, så har du dem ikke længere, fordi de bliver sur på dig, fordi det var deres spil, og de vil ikke have, at du gemmer deres ting. De her kort, de er næsten helt nye, eller de er i hvert fald ikke særlig brugt i hvert fald, så det er lidt svært sådan at få dem til at... De kræfter med nogle bitches, er de. Jamen, du kan jo bare bruge dem med tape eller sådan noget. Nej, ja, men det er en joke, at de falder fra hinanden, og at jeg er fuldstændig irriteret. Det er en joke. Haha.